Ja, nu kommer jeg, det ser jeg iler. Vi har modtaget et par klager på nogle af vores videoer, fordi at lyden ganske enkelt er for ringe. Og vi lægger os fladt ned. Lyden er simpelthen for ringe. Det skyldes den her mikrofon, som vi købte i Elgiganten. Sælgeren sagde ellers, at det var topkvalitet, men han har tydeligvis taget fusen på os. Vi håber dog, vi får råd til en bedre. Og det er den her, der står højst på ønskelisten. Den er fodet med Morten Messerschmidts brysthår, så lyden er helt i top. Men vi skal også have råd til bajer, så lad os se. Det var alt for nu. Husk at dele vores video, og så ses vi jo snart igen.